Jensen. Og det der Vyne, det kom på en mærkelig måde, for det er der ingen andre i familien, der hed før mig. Men min mor, hun læste, da hun var gravid med mig i maven, en roman, hvor helten han hed Vyne. Og ham blev hun så forelsket i, så hun syntes, at jeg skulle opkaldes efter ham. Jeg blev født på Løkken Skole, hvor min far han var lærer. Det var det første rigtige embede, han fik som skolelærer. Og derfra flyttede vi til Nørre Lyngby, op nord for Løkken, til et indlærerembede, som med to klasser i skolen, der kun gik, og de gik kun i skole hver anden dag der. Og der var han så indtil jeg var lige fyldt 6 år, der fik han et embede som førstelærer nede i Haverslev, nede i Himmerland. Og der ville jeg absolut til at gå i skole, men det syntes min far ikke, at jeg skulle, for jeg kunne godt vente et år mere. Men jeg holdt på mit, jeg ville i skole, og det har så også gjort, at jeg sådan set har været et år forud. Hele mit liv har jeg været et år foran af mine jævnaldrende. Og det gik godt nok. Jeg gik så i skole på min fars skole, indtil jeg blev jeg var 10 år. Så kom jeg på privatskolen i Haverslev, som var en skole, der afsluttes med almindelig forberedelseseksamen, eller præliminæreksamen kaldte man det også. Og der var vi kun 5 i klassen. Og de to af dem, de havde været soldater begge to. Det var sådan et kursus, som de kunne klare på 2 år for den der præliminæreksamen, der gav ret til at komme på studenterkursus. Den ene af dem, han ville være præst. Det var det, han skulle bruge den eksamen til. Og han blev også præst i Aalborg for øvrigt, i Markuskirken. Og den anden af de ældre, han ville være politibetjent. Det blev han også, men så kom han. Han blev taget der 19. september, var ikke sådan, i 44. Og blev sendt i koncentrationslager og døde kort efter, han kom hjem derfra. Den tredje, han var søn af en købmand, og han boede sammen med de 14 dage, vi gik til mundtlig eksamen på Vebstrup skole, altså det der samme kursus, fordi de fine censorer, der kom fra København, og de ville ikke tage til Haverslev, bare fordi der var 5 elever, det var for lidt, så vi måtte altså tage derned til eksamen. Men det gik også godt nok. Vi boede på skolen, Erik hed han og jeg, og der havde jeg fået, var jeg utrolig heldig, for jeg havde ikke været den store læsehest. Så aftenen før vi skulle op i mundtlig dansk litteratur, der blev jeg enig med mig selv, om jeg må hellere lige læse Ønslægers Herr Kun Jarl, for den kan jeg ikke huske en skid af. Og så var jeg så heldig dagen, at så trak jeg sgu Herr Kun Jarl i en rige og skulle give en karakteristik af den person. Så det gik godt, jeg fik en fin karakter i dansk, og også min danske sil, den var også en meget fin karakter. Hvorimod læsefagene, sådan noget som historie, det var noget lort. Det er du ikke rigtig. Nå, men mens vi gik til eksamen, der kom besættelsen der 9. april 1940, og min mening var, og der var også at skaffe mig en læreplads hos vores nabo som automekaniker. Men nu blev bilerne klodset op, så han blev ingen lærling her alligevel. Ja. Så jeg gik hjem i det meste af et år og huggede generatorbrænde til gasgenerator. Ja, der har du været Der var jeg 15 år. 15 år, ja. Ja, min far han måtte søge. For at jeg kunne få lov at gå op til eksamen, for man skulle være 16, men jeg var altså kun lige fyldt 15. Ja. Så det er stadigvæk det her år, jeg var foran. Så sagde min far, du må nok finde ud af et eller andet, hvad du vil. Og jeg kunne godt tænke mig at kunne sejle. Så jeg søgte ind til Lauritsens Søfartsskole, og samtidig søgte jeg ind til Søværende som mærkelev, og blev sådan set tilbudt at blive ansat begge steder, men det kunne ikke lade sig gøre, så det var nok min alder og så uniformen, der trak. Så det blev søværende, jeg kom ind til. Og der var jeg så
først på Middelgårdsfort på rekrutskole, sammen med et par hundrede andre madelever. Og derefter kom jeg til ombord på Niels Juel, men det var kun som kaserneskib, det blev brugt, det lå ved kaj. Samtidig blev jeg så uddannet som noget i retning af en sygeplejerske i 2,5 år på kasernesygeafdelingen, Søværnets kasernesygeafdeling. Man kom så ud og sejle med den gamle Peter Skram. Første 3 måneder med madelever ombord, og så derefter 3 måneder med værnepligtig besætning, der skulle uddannes til at være mobiliseringsbesætning, som kunne være klar til at blive indkaldt. Og det var faktisk en god tur. Der ombord, der havde vi kun eneste indlagt i alle de 6 måneder, vi sejlede der. Og det var en af mine kolleger som madelev. Og han fik et par gange om ugen, nej et par gange, ja et par gange om ugen, en lille pakke fra København med chokolade i. Og jeg sagde der til ham, hvor i alverden får du chokolade fra, det er jo midt under krigen, og der er ikke noget, der hedder chokolade. Jo, men han havde en god veninde i København, hvis far havde en chokoladeforretning, og lidt hvor det jo. Sådan en kunne jeg også godt bruge, sagde jeg så. Og så gik der ikke ret mange dage, så fik jeg brev fra Norma Røssel, hvis far var cigarhandler. Og hun skriver så, min far er godt nok ikke chokoladehandler. Kan det bruges en cigarhandler i stedet for? Jamen, det kunne det da fint. Og det var jo også noget, der var vanskeligt at få fat i under krigen. Men det blev så til, at da jeg kom hjem til København efter togtet, det var færdigt, så inviterede jeg hende i biografen, og derefter så holdt vi sammen og blev gift i... Hvad hed hun? Norma Røssel. Norma Røssel. Ja. Eller Røssel, det var to eller ja. En. Ja. Og hendes tip-tip-oldefar, han opfandt for øvrigt dampskibskroen. Nå. Så, og var jøde. Nå, ja. Så og min svigerfar, han var halvjøde. Nå. Hvordan han gik klaret den frisag under hele krigen, det forstår jeg ikke, men det er også lige meget. Ja. Så min kone, hun var altså kvadron, som det hedder, kvartjøde. Ja. Men hun... døde så her for 18 år siden. Men hun lavede ikke noget, altså. Hun var bare... Hun har ikke nogen erhverv eller noget. Jo, hun var kontoruddannet. Nå, javæl, ja. Hun var kontoruddannet, og blandt andet sad hun nede på SF Fisk som lønningsbogholder i 10 år. Nå, ja. Hos Nittebøl. Ja. Hvornår døde hun, siger du? Det er 18 år siden. Nå. Hun... jeg var lige kommet på mit værksted, da hun kaldte på mig. Og det, jeg kunne høre, det lød mærkeligt, det der, så jeg strøg ind, og der var hun bevidstløs. Så jeg ringede til lægen, og Eberhoff, han kom med det samme. Ja. Og så kom hun, jeg var med hende på sygehuset, og stod med hende, holdt hende i hånden, da de massede man manøvrerede med hende. Så kom hun til sig selv, men dagen efter, der fik hun sådan en blodprop mere i hjertet, og så var hun helt væk. Hvor gammel var hun da? Der var hun 51. Ja. Så det var jo tidligt. Det var tidligt, ja. Ja, det var meget tidligt. Hvad så? Hvordan klarer du det? Nej, jeg slår om, hun var 61. Nå, 61? Ja. Nå. Jo. Hun sagde til mig, tror du, jeg dør? Nej, det tror jeg da ikke. Men jamen, hvis jeg dør, så skal du hurtigst muligt finde en anden, for du kan ikke være alene. Nej. Så det var heller ikke så forfærdeligt længe, så havde jeg en dame i huset igen. Ja. Men det er overstået nu. Jeg har ingen damer i øjeblikket. Men det går endda. Men nu sprang vi lidt i det, fordi at du kom jo så hjem igen. Så kom jeg hjem igen. Og, efter floden. Ja, og det var min far, vi var interneret af tyskerne i godt et par måneder på Holmen i København. Og det var før ikke mere end 14 dage, der var der en værnepligt tandlæge, der rendte tyskerne på døren og viste dem sit røde korsarmbind, og vi kunne sandelig ikke komme i krigsfangenskab og alt det der, ikke? Ja. Og han fik udvirket, at vi fik lov at gå i land. Nå. Altså os, der hørte til Sanitetskorpset. Ja. Ja. Og så der, hvad var det så? Jo, så jeg var med de allerførste, der kom i land, og det var jo også kun sanitetsfolk. Ja. Og vi havde fået ringe til København, så det var jo rygtet. Så da vi kom i land på 12-båden i København med hønen, som
leder. Ja. Da blev vi sgu modtaget som helte, det skal jeg lov for. Ja. Og selvom vi havde jo ikke skid med, at sænke floden og gøre. Men vi havde da med de sårede og døde, vi havde to døde. Nå. Og var det 14 sårede, tror jeg, så vidt jeg husker. Ja. Og allerede om formiddagen, derefter 29, altså efter bataljen 29. august, der kom den tyske kommandant over og sagde, at nu skulle vi se at få vores patienter flyttet på militærhospitalet. Så skulle vi få gjort rent alt det blod, der lå og flød, og lagt nyt på sengene og være klar til at blive hjemsendt kl. 3 i eftermiddag. Og der kom han så tilbage og beklagede mig, at nu han snakker med Berlin, at vi skulle interneres. Sådan gik det. Men min far, han spurgte så, hvad jeg ville. Jeg havde lige skrevet en ny kontrakt med Søværnet for 3 år som mat. Men, og den måtte godt køre videre. Men der var ingen, der vidste rigtigt, hvad ender det her med? Bliver der noget, der hedder den danske flåde igen? Ja, det aner vi jo ikke. Og så min far, han foreslog, at jeg skulle tage imod et tilbud om at blive lærling hos Hurvar Stenbo i Åbybro. Nå. Og det tog jeg imod. Og der var jeg så hos i Åbybro sammen med ham i halvanden år. Det boede du så der ved med dig? Nej, jeg havde mit eget værelse, som jeg spiste der. Nå, du spiste der? Spiste der. Og førte så min løn som lærling, det var kosten. Nå. Og så fik jeg, efter halvt år, der fik jeg, jeg tror det var 25 kroner om måneden til hjælp til værelse. Det var min løn dengang. Men jeg fik løn stadigvæk fra marinen. Nå. I det meste af et år kom der sgu løn. Hvor gammel var du da? Det var jeg 17. 17 år, ja. Det var i 43 år. Nej, der var jeg 18 år. 18 år, ja. Da du kom i lære? Ja. Meget, meget god læremester. Blandt andet så var det meget forbudt at sætte færdige balanceaksler, optræksaksler osv. i uger. Dem skulle jeg selv lave. Nå. Og da jeg havde været i lære i 3 år eller sådan noget, ja, så sagde jeg til ham, jeg forstår ikke rigtigt det der, hvorfor må jeg ikke lov at sætte en færdig optræksaksel i et armbåndsur. Den kostede jo ikke mere end 35 øre. Nej, men de 35 øre er så også tjent, hvis de kan nå at lave det i arbejdstiden. Og det var jo ikke nok, men det kom mig til gode bagefter, at jeg virkelig fik lært faget. Det gjorde det. Så det var først, jeg måtte heller ikke have lov til at have motor på min drejebænk. Nå. Det skulle være med håndsving. Nå. Nå. Og det var først, da jeg blev udlært, at jeg måtte lov til at få motor på. Nå. Men det var sådan set godt nok. Ja, man lærte det for grunden. Ja, det gjorde man i hvert fald. Og det havde jo også noget betydning for dem, der kom i lære ved dig. Jeg har også udlært en mulig. Ja, det har jeg. Vi har sgu mange lærlinge. Ja. Og det var da sådan set mig, der stod for os som mestersvend, eller hvad man skal kalde det. Der blev kom i lære den dag, jeg blev udlært. Han var jo voksen, han var præcis 2 måneder yngre end mig. Han fik sgu også lært det der. Ja, ja, ja. Og endte for, hvorfor var han sådan set morgen? Hvorfor tror du det? Det ved jeg ikke. Altså, når man har sådan et handicap, som mangler et ben, så satser man på noget andet for at hæve det sig. Ja, ja. Det vil jeg da tro. Ja. Og han var der. Var det ikke dygtig nok sådan? Jo, bestemt. Laver han ikke noget selv? Jo. De første mange år, der lavede han også selv uger. Ja. Men det holdt han så op med, så blev det. Jeg kan huske, for nogle år siden I havde, det er jo mange år siden, der var der jo et indbrud dernede. Fandt I nogensinde ud af det? Ja. Nej, ikke indbrudet. Nej, men der blev som sagt den rode slået i stykker. Ja, under krigen, men jeg kan huske i nyere tid, som vi siger, der kan jeg huske, I havde et stort indbrud. Ja, der var et stort indbrud. Ja. Det fandt de aldrig ud af? Nej, det fandt man ikke ud af. Nej. Fordi det er jo ikke mange indbrud, der har været. Nej, det er det faktisk ikke. Men nu er det også, den er godt sikret med tyverialarm og så videre. Ja. Så. Men du? Det er den der, vi havde det indbrud der. Der boede vi ovenpå. Ja. Der gik alarmen i gang. Ja. Og det havde den gjort flere gange, uden at der havde været nogen ting. Så jeg gik ned og låste mig ind i forretningen og kiggede efter over det hele. Der var ikke noget at se nogen steder. Så slog jeg sgu alarmen fra. Og så kom han igen. Så der skete det altså, det var noget grimme noget. Ja, det var jo ikke, hvad sagde han til det? Det var der jo ikke noget at gøre ved. Nej.
Hvad er det for sikkerhed, selvfølgelig? Ja, ja da. Ja. Ja. Men du var også... Det var jeg. Hvor længe var I lærer? Det var 4,5 år. Nå. Men Stenbogen, han overtog så Spetzers forretning her i Skagen. Jeg ville med, så sagde jeg, det ville jeg da nok. Men så ville jeg godt have lidt mere i løn. Ja. For han kunne ikke tvinge mig til at tage med at flytte så langt væk. Nå, men der kom jeg så op på at få 25 kroner om ugen, så vidt jeg husker. Men det var også fint. Ja, var du gift på det? Nej, nej. Nej. Jeg blev først gift i 46. Nej. Og der fik vi så vores søn halvanden år efter. Ja. Hvordan kom din kone hertil? Jamen hun flyttede også til Aarhusbro, mens jeg var der. Nå. Og fik arbejde i huset hos godsforvalteren på Birkelse Hovedgård. Nå. Og da jeg så skulle flytte til Skagen, så ville hun jo også flytte til Skagen. Men så boede I så sammen inden i... Nej. Det kunne man ikke dengang. Nej. Der kom man hjem, inden det blev lyst om morgenen. Ja. Sådan var det dengang. Men I blev så gift i 46? Altså, vi blev gift i 46, ja. Og fik en dreng? Ja, året efter. Ja. Ja. Og boede på et kælderværelse på Christentinsvej. Ja. Det første års tid. Indtil Stenbroen, han købte ejendommen med forretningen. Og så fik vi den lejlighed ovenpå. Og boede der i omkring 30 år. Nå, den lejlighed. Og jeg opnåede at få 40 års jubilæum til Stenbroen. Ja, 40 år? Ja, det opnåede jeg da. Ja, så godt og vel. Hvordan var han ved at være ved Stenbroen? Han var en god mand. Det var han bestemt. Og var han uddannet ugemager? Ja, ja. Nå. Ja, han var dygtig. Hvor kom han fra? Han kom ned fra Torsegnen, Ilbro. Ja, hvad er det? Der var hans far, han er en stor bondegård dernede. Hvorfor var han blevet ugemager? Fordi han mistede det ene ben. Ja, hvad var det? Det var lige efter 1. verdenskrig, da var der alle de wienerbørn, der kom til Danmark. Ja. Og der havde de sådan en dreng på gården, ja. Og de lagde sig Stenbroen og ham, Frederik hedder han. Ja. Og så blev han så på en eller anden måde skubbet ind i en hestegang, der var i gang. Nå. Og fik foden smadret mellem nogle tandhjul. Nå. Og det gik til så koldbrand i, så de kappede hans ben lige over knæet. Ja. Ja. Men det klarede han sig godt med. Ja. Ja, så det passede godt med. Han var jo en speciel mand. Så. Ja, men det var han da. Ja. Det var han. Men jeg har altid været glad for at være. Men du havde det godt da? Ja, jeg bestemte det altså. Ja. Det havde jeg. Var du ene? Nej, var der flere svender? Der var kun mig som lærling. Endelig kom der en, den bedste vi overhovedet havde nogensinde. Han var voksen. Han var en fodermester på en stor gård, men han ville altså være urmager. Han var i lære i 5 år. Oh. Han fik kottet et halvt år, fordi han havde været i lære hos en, der ikke selv var udlært i et år. Ja, men han fik alligevel kørt et halvt år. Ja. Så jeg var også kun i lære i 4,5 år, fordi jeg havde den der preliminæreksamen, den kort et halvt år. Ja. Hvor gik I på skole hen? Ja, det gjorde jeg jo på Haderslev Privatskole. Jamen altså, jeg mener, var der ikke noget teknisk skole eller sådan noget? Jo, jeg gik på teknisk skole i Aarhusbro. Nå. Men det var kun tegning og bogføring. Nå. Nej, bogføring det fik jeg i Skagen. Nå. Hos Myggen Sørensen, det var ham, der var lærer. Ja. Så det var kun en vinter, jeg gik der, så var det overstået. Og jeg fik da selvfølgelig tilbud om at komme på Urmark-skolen,
Men det synes stenbroen og jeg, det kunne ikke betale, så jeg havde godt nok det. Ja. Ja. Så jeg måtte så lave svendestykke i. Var de sociale? Var de sociale? Ja, vi kom der sammen privat. Nå. Det gjorde vi da. Ja. Og hver gang der var en højtidelighed og sølvbryllup og sådan noget, der var min kone og jeg altid inviteret med. Ja. Ja. Så det var meget hyggeligt. Der er sølvbryllup før i dag. Der kom en skriftlig invitation, kan jeg huske. Ja. Og der stod selvfølgelig SU, så ringede jeg til fru Stenbroen og sagde tak for indmødelsen. Hvad skal vi have på? Så siger hun, det bedste de har, vi sagde lige til hende. Ja. Det bedste de har, så siger vi, det siger kjole og hvidt. Jeg har de kjole og hvidt, ja det har jeg da. Jamen så er det kjole og hvidt. Så når man er i lang kjole, man er i kjole og hvidt. Ja. Og da vi kom derned og ringede på, ned på havn, det er så Strandvej. Ja. Der lukkede for Stenbroen op, og hun var ikke klædt op endnu. Og jeg tænkte, tak for dig, der er et eller andet galt her. Ja. Og vi står der i stiveste pus. Ja. Så blev vi der inviteret indenfor, og der sad så hendes fru Stenbroens familie, de var kommet, og de var i lys sommertøj. Så vi følte os godt nok lidt for kæft, at vi kom der. Men så gik der nogle minutter, så kom Stenbroen ned op fra, fra første salen i kjolervidt. Og så mødte hans familie ind, alle sammen i kjolervidt, så det var godt nok. Men det var godt nok en lige fornemmelse, at stå der. Du må have oplevet en masse mennesker i dit virke sådan ved at være urmager i sådan en forretning. Jamen det gjorde jeg da, for jeg ekspederede jo, og så efterhånden gik jeg jo helt over til at kun være og have med briller at gøre, og så guldsmederiet. Ja. Og så var jeg bogholder for ham også. Nå. Flyttede op 1. april 45. Ja. Med før jul, så læste jeg i avisen, at der var stiftelsesfest i Marineforeningen. Ja. Den første lørdag i januar hvert år. Så der meldte jeg mig i Marineforeningen, og der lærte jeg så en masse at kende. Og jeg havde jo også forbindelse til modstandsbevægelsen. Jeg startede modstandsgrupper op i Åbybro, mens jeg var der, hvor vi fik en nedkastningsplads sammen med Birkelsegruppen. Og var ude på pladsen flere gange, men modtog kun to gange. Men det var altså også en oplevelse, virkelig en oplevelse. Og stå der og høre flyveren komme og fløj forbi, og så satte han så også, ikke? Ja. Men da du slog bare et stort sving, så kom han tilbage i en rigtig kurs lige over det der lys, vi havde, lommelygter, så smed de så 12 container første gang der. Og den lyd, at de ramler ud af maskinen, der kommer ret lavt, og så knald af faldskærmen, og de lukker sig op, den glemmer man aldrig. Nej. Den glemmer man aldrig. Så, men ellers så, vi lavede et par sabotagehandlinger i Åbybro. Selvom vi ikke måtte, fordi vi havde med nedkastning at gøre, så måtte vi ikke lave sådan noget. Men vi havde sprængstoffer i masse så det kunne vi ikke lade være med. Nej. Vi sprængte blandt andet et par store blandmaskiner, som tyskerne var ved at få lavet nogle bunkers nede ved Ryå, og det gik da godt. Og vi sprængte også en radiomast ude på søen under Søingen. Og der sad vi før op på mit værelse, der kunne se masterne om morgenen, da det blev lyst. Og så røgskyen og masten, der væltede, og så kom knaldet først. Så vi kom op den 1. april og åbnede forretningen. Og den allerførste nat, der blev den store udstillingsrude, der blev den slået smadret. Og selvfølgelig alt, hvad vi havde af guld og ure, det var jo ikke ret meget. Det lå frem i vinduet, så folk kunne se det. Ja. Og det var væk. Nå. Og der var jo ingen politi dengang. Der var det her vagtværn, men de kunne ikke finde ud af nogen ting. Nej. Men så nogle få dage før den 15. maj 45, der kom der to officerer fra det tyske feltgendarmeri ind i forretningen. Og vi talte med indehaveren og med mig også, for han talte ikke tysk, det gør jeg, og gjorde også dengang. Ja. Og der kom de med det meste af, af det. Det var to tyske soldater, der smadrede den der. Ja. Og nu har de fundet det, og det så ud til krigen, og vi var forbi, sagde de. Ja. Så de ville sikre sig, at vi fik det, mens det var tid. Ja. Men fandt de mere, så skulle det nok komme med, ja. Men de fandt nok mere.
Så det var jo ja, en lille solstrålehistorie, ja, det er klar, at de tænkte på den måde. Ja. Men ellers så oplevede vi ikke noget sådan. Nej, så det gjorde vi ikke. Roligere. Ja, men det var jo også kun en måned, før krigen holdt op. Ja. Oplevede du noget bagefter med opgøret? Det gjorde jeg heldigvis, det gjorde jeg heldigvis ikke. Ja, i byen. For af 5. maj, da befrielsen kom, der gik jeg ned på Brøndums Hotel, hvor modstandsbevægelsen havde hovedkvarter, og meldte mig. Hvem stod for det? Var det, ja, det var en, der hed Korsager. Han var maskinmester ude på Nordjylland. Men han sagde, jamen nu er det jo forbi, så, og det var ikke det. Der var ikke, man kunne ikke sådan få en flytmeddelelse dengang. Så jeg kom ikke med til nogen ting der bagefter. Nej. Og det blev jeg i grunden glad for. Fordi det var jo noget panik, der skete dengang. Ja, ja, ja. Og han, der afløste mig som gruppeleder i Åbybro, han var kun et år ældre end mig, også for ung til sådan noget. Ja. Han blev så indkaldt til hæren og kom på kornetskole, og der skød han sig. Han kunne simpelthen ikke klare det. Alt det, han havde stået for, arrestation og gode borgere, som viste sig bagefter, det kunne han ikke klare. Det var jeg glad for, at jeg slap for. Ja, fordi der foregik jo alligevel noget her i byen. Ja. Altså, der var jo nogle af pigerne, der, som ikke rigtig vidste. Åh, der blev klippet en hel masse. Ja. Hvorfor gjorde de det, tror du? Det var da, fordi de jo feltmadrasser sagde. Jeg havde haft omgang med tyskerne. Var der mange af dem her i byen? Det ved jeg sgu ikke. Nå. Men der var der nogen. Ja, ja. Hvem mere var med i modstandsbevægelsen dengang? Heroppe? Ja. Ja, det var Marling blandt andet. Ja. Men ellers så, jeg fik jo ikke rigtig noget forbindelse med dem. Nej, men jeg var så med til at starte Hjemmandsforeningen i efteråret 45. Nå. Det var politibetjent Poul Nørgaard, der også var restforvarer. Han boede i 113. Der havde initiativ til, at vi skulle have lavet en hjemmandsforening, og der blev så indkaldt til et møde nede på Aarhushotellet på Slidsvej. Og der var der mødt, ja, der var sgu da over 100 mennesker. Nå. Og det gjorde så, at der blev nedsat en, lavet en forløb bestyrelse, og den kom jeg med i. Nå. Og vi aftalte, at vi skulle gå en spacertur om søndagen, og der var mødt også 100 stykker, og vi gik så ud igennem klitplantagen, og Poul Nørgaard, han forklarede, hvad man skulle gøre her og der, og hvis der var angreb og alt sådan noget. Så sådan startede det, så kom den så rigtig op at stå med rigtig bestyrelse, hvor jeg blev næstformand. Og ud over mig var der Tarzan. Han kom også i bestyrelsen. Nå, og vi fik ført et alle tider samarbejde, både i Hjemmandsforeningen og senere i Statshjemmeværnet. Hvornår var det? I 48, der blev den nye hjemmandslov vedtaget. Og der havde vi fået en ny formand. Der var ført også arrestforvaret. Ja. Vest hed han. Han spurgte sig, om ikke jeg kunne tænke mig at søge det job der som kompagnichef. Så siger han, men det regner jeg da med, at du søger selv. Ja. Jamen, det gjorde han også. Men jeg manglede lidt uddannelse, så der blev lavet et kursus i Aalborg. På 9 weekender i træk. Det var hårdt. Det var fandme hårdt. Ja. Tarzan og jeg, vi rejste ned. Han var i delingsførklassen, og jeg var i kompagniførklassen. Og vi morakke fra lørdag eftermiddag og til søndag aften, og fik en stak hjemmeopgave med hjem, som skulle afleveres næste lørdag. Så det var hårdt, men vi fik begge to en flot eksamen. Vi har også eksamensbevis endnu. Ja. Med særdeles tilfredsstillende resultat. Ja. Så hen på efter nytår, og det var i marts måned, der ringede det på min dør, og der stod så Oslo Dan Jørgensen, som blev regionsleder, og major Sonneby, som blev distriktsleder, og så Obersens adjutant, der var nyudnævnt premierløjtnant, de stod der. Og det var Knud Østergaard, senere folketingsmedlem, og han var forsvarsminister. Ja. Og det var ham, der førte ordet, så han sagde, ja, vi er kommet for at se giraffen. Men hvad er det jo for nok giraffe? Det tænkte jeg ikke lige på. Men det var altså så
deres mening, at jeg skulle være kompagnichef. Ja. Og det blev jeg så udnævnt som den første i hele landet, og den yngste nogensinde. Hvor gammel var du da? Jeg var 23 år, da jeg blev kaptajn. Og startede så hjemmandskompaniet op i Skagen her. Ja. Og det, vi havde, var 90 mand eller sådan noget lignende, og nogle piger også. Nogle lotter. Det kompagni, det kørte jeg så i 5 år. hvor der var lidt panik i Aalbæk. Ja. De ville have deres eget kompagni. Og de spurgte så, om jeg kunne tænke mig at blive kompagnichef for det. Og det kunne jeg da nok, jeg kunne ikke lade mig at grine lidt af dem. For der var både dengang, jeg tror det var 1400 mennesker i Råbjerg Kommune. Ja. Og det var jo ikke nemt at skaffe 75-80 mand ud af det. Men det ville de altså have, så det blev det, at vi fik først startet med en deling, og så blev det til et halvt kompagni, og så blev det til et helt kompagni med mig som chef. Og det kørte så i 13 år, og blev så overtalt til at prøve at starte en hjemmandsenhed op ude på flyvestationen. Ja. Fordi nu ville de værnepligtige antal, det ville blive så stærkt reduceret, at det havde ingen til at passe på sig derude. Nej. Så min gode ven, der var chef dengang derude, han spurgte, om jeg godt der ville det der. Det var, at ja, det tog da halvt års tid, inden jeg sagde ja. Og jeg stillede som betingelse, at jeg ville tilkommanderes fra herhjemmeværnet til flyverhjemmeværnet. Hvordan kunne du få alt det til at... Når du arbejder også? Og jamen, det gav mere arbejde. Men din familie også? Hvordan kunne det? Min kone, hun er Lotte, og min nærmeste hjælper i mange år. Ja. Så det gik da godt nok. Hvad så med dit arbejde? Ja, det var da dengang. Det var 48 timer om ugen dengang. Ja. Jamen, det klarede vi da også. Nå. Der må have været nogle lange dage. Jeg kunne være så. Da vi så kom til Aalbæk og skulle starte det op dernede, det var jo flere gange om ugen, jeg var der i Aalbæk om aftenen, og øvelser i weekenden. Hvad sagde Stenbrun til det? Jamen, det har han da ikke noget imod. Nå. Det har han da ikke noget imod. Han synes, det var i orden? Ja, ja. Nå. Men han deltog ikke i noget? Ikke spor. Nej. Nej, nej. Og han fandt sig i, at jeg brugte så meget. Nå, det sagde han ikke noget til. Ja, nej. Nå. Det var nok. Nå. Du var ligesom med i arbejde. Ja, ja. Hvad så dine børn? Ja, de kom væk to med. Min datter, hun blev Lotte. Og hvad laver din datter nu? Så? Hun er sygeplejerske. Hvor? I Næstved. Nå. Hun bor, de bor jo lige uden for min borg. Nå. Og din søn? Ja, det ved jeg dog nok. Han har ikke rigtig noget forbindelse med. Nå. Han er ulært. Han er udlært op hos... Han er udlært bager, ikke? Nej. Nå. Min søn, det er min sønnes søn. Det er sønnes søn, ja. Det er rigtigt, ja. Og min datters søn er også udlært bager. Nå. Og han er i øjeblikket på Grønland. Nå. Og han er bagermester på, har vist nok 15 svende. Nå. I godt håb, vi løber altså, rødt. Altså, er det din... Hvad var? Er det din... Hvad var det? Det er min datters søn. Din datters søn, ja. Ja. Men din egen søn... Min egen søn, jeg ved ikke rigtig, hvad han laver. Jeg har ikke haft noget forbindelse med ham. Hvad er der sket? Det ved jeg ikke. Nå. Jeg ved det ikke, men han vil ikke snakke med mig, så det er altså ikke noget. Hvad laver han? Ja, jeg ved det ordentligt. Hvad laver han før? Jamen, han var maskinarbejder, men han havde en masse store stillinger. Grevo i Frederikshavn, der var han fabrikschef, og de lavede træfældningsmaskiner. Ja. Han har altid haft nogle gode jobs rundt omkring. Ja. Men du ved ikke, hvor han er i dag? Nej. Nå. Han bor i Bjergby, det er det eneste. Nå. Ja. Men... Nej, det er lidt kedeligt. Ja, det er træls. Ja. Det må han. Det, sådan er det bare. Ja, det er bare sådan. Men har du kontakt med din datter så? Ja, ja da. Nå, ja. Og hun kommer også og besøger dig. Ja. Hvad får du tiden til at gå med, når du bliver ældre? Jo, computeren, den tager da en del tid. Ja. Og jeg hjælper da også folk en gang imellem med at lave stue i stand og sådan noget. Ja. Det har da også... Prøv for tid til at gå. Ja.
For du er pensionist. Ja, det må vi gå ud. Jeg er mange år. Jeg er 78, jeg gik på efterløn, da jeg blev 60. Ja. Nå, gik du på efterløn? Ja, ja. Nå, var det kom dengang du? Ja, ja. Nå. Og det var, en klar aftale med Stenbroen, at for Finn Stenbroen, han var jo blevet udladt som optiker. Ja. Og han ville jo gerne hjem, og Stenbroen ville også gerne have ham hjem. Så, ja. Så det var en aftale, at, at han skulle afløse mig som optiker. Når du stoppede, så begyndte han? Ja. Og så du har ikke arbejdet sammen med ham? Nej. Det er ikke helt mærkeligt, at han ikke skulle, at han ikke skulle være der, så ligesom... Nej, i stedet for, da han var udlært, der tog han et år mere og blev fuldt uddannet optometrist. Nå, og det er altså en takt mere end optikker. Ja. Så det var jo godt, at han havde fået den uddannelse, inden han kom hjem. Har du forbindelse med dem dernede? Ja. Nå. Jeg besøger dem mindst en gang om ugen. Nå. Og de er flinke. Ja. Hvad den synes du, det går nu? Så. Det går fint. Nå. Det kører fint. Nå. Det gør det. Nu har de delt det op sådan, at Inge Stenbroen, hun har ur- og guldsmedeafdelingen, og Finn, han har så optikkerne. Rollerne og det. Det går fint. Men ellers kan du godt få din til at gå. Okay. Nå. Det kan jeg sagtens. Jeg kan sige, du har en harmonika også. Ja, den der. Kan jeg ikke spille på i øjeblikket. Nå. Fordi jeg fik jo, jeg fik jo to blodpropper i hjernen her. Nå. Lige efter nytår. Nå. Og det gør min, jeg er lammet i venstre side her. Jamen, så. I en hel måned, og det er de fingre vil ikke rigtig, hvad jeg vil. Nå. Men det går fremad. Indtil du er frisk, du ser dig frisk. Det går også fremad med det her. Ja. Men så er der noget andet, jeg skal spørge dig om. Jeg har sat og kigget lidt på den her sæl, du har. Ja. Du har en masse dekorationer. Ja. Jeg kan se, du har hjemmeværens fortjenstegn, ja. Og du har HJV 50 års jubilæumsmedalje, ja. Og du har HJV 50 års medalje, ja. Af civile ting, der har du æresmedlem i Skagen Marineforening, ja. Og du har Marineforeningens hærestegn, ja. Og du har Forsvarsbrødrenes 40 års tegn. Ja. Det er den, der sidder længst til venstre, og det er hjemmeværens fortjenstegn. Og det næste, det er hjemmeværens 50 års jubilæumsmedalje. Ja. Det er for ejendom. Det er den eneste ejendom. Nå. Nå. De andre, de skal aflevere sig det. Jo. Og så har vi hjemmeværens 60 års tegn der. Og Marineforeningens æresmedlem. Ja. Og Forsvarsbrødrenes 40 års tegn. Ja. Og Marineforeningens hæderstegn. Ja. Og så er der en lille medalje til erindring om tjenesten i Søværen. Jo. Den hænger deroppe. Marineforeningens hæderstegn. Ja. Og Marineforeningens æresmedlems. Og så har jeg her. Ja, jo, den er der. Det er hjemme. Jeg har haft tit alt det. Jeg er sgu ikke. Og jeg kan jo se, med det der står her, der er jo en masse anden ting. Okay. Blandt andet er du aktiv i politikkompagniet. Ja, det er jeg også. Og der ser vi dig en gang imellem i bygget. Ja. Hvordan har du... Jeg har haft uniform på siden 1941. Nå. Og været aktiv soldat, bortset fra de der tre halvanden år i modstandsbevægelsen. Så har jeg haft uniform på uafbrudt i alle de mange år. Så det er godt nok. Hvis du kigger bagved dig, op på hylden der står et billede af. Det er Ebbe Hansen. Det står lige lampen. Der er lampen væk. Ja. Og det er Ebbe. Hvem er den ved det fyr, der står der? Ja, det er noget af hans familie. Nå, og han ville så gerne fotografere sig også sammen med politiet. Daværende forsvarsminister Poul Hansen. Ja. Der har skrevet den under. Og der er min... Det kan vi kigge her. Den er udstedt af krigsministeren. Og den er underskrevet af krigsminister, var han dengang, Rasmus Hansen. Ja. Der fik jeg så den næste, jeg fik der. Den var kun gældende i 3 år. Ja. Fordi man vidste ikke, hvad sker der? Er det levedygtigt, det der hjemme? Ja. Så 3 år efter fik jeg så den der. Ja. Og nu er han blevet forsvarsminister i stedet for krigsminister. Ja. Men det er stadigvæk Rasmus Hansen, ja. Der er underskrevet. Ja. Og så da jeg kom til Aalbæk,
der fik jeg det der, blev det chef dernede, det var i 54. Den er også underskrevet af Rasmus Hansen. Ja. Den er da også helt antik. Ja, den er sgu gammel. Ja. Der var brugt, da han fik. Nå. Ja. Jamen, der står der lige på det billede dernede. Det er... Det var den dag, jeg afleverede flyvstationsfiske brev til Alf. Nå. Det er Alf Pedersen, som også han er nede. Ja. Og så var chefen for Bal, chefen for flyvstationen. Ja. Og som min chef for, ja, for Værløse. Ja. Og så det er Alf, der står der, og så dig. Ja, vi står og giver hinanden håndtryk. Ja. Og det der, det var lige efter, jeg havde fået min første vinkler på. Jo. Ja. Du har forandret dig en lille smule. Jeg må ikke det, men jeg var også kun 18-19 år dengang. 18 år. Ja.